så er familien fra Fredensborg, som er kommet på ferie på Lolland. Hey, der har vi vinterbaderen, som skal smide tøjet nu, fordi nu skal han ud og bade. Vi skal ikke tilbage nu. Hvad? Jeg vil gerne have det med time ordentligt. Time ordentligt? Det er dumt, der slukker den her video, det er fjollet at sige. Da vi går til vejs. Det, der så sker nu, det er, at den russiske ørn, han skal simpelthen ud og svømme. Ikke? Ja. Så han skal være nøgen. Nej, ikke. Det skal han. Skal det ikke være nøgen? Jo, ikke? Der vil kampen, hun fryser af helvede, så. Er det? Så. Oh my god. Og det vigtige i det her, det er, at han skal svømme. Han skal ikke bare døbe sig. Det gider vi fandme ikke. Du var slet ikke under med hovedet. Nej, du var ikke ordentligt underkendt. Tænk på, nu filmer jeg bare dig. Russeren, der filmer sit barn. Hvad filmer hun? Det er et typisk eksempel på, at Niels har været sammen med en russer i rigtig lang tid. Jeg er en provider. For ellers kan man simpelthen ikke finde en almindelig kasket. Med sådan en øreflap på der. Selvfølgelig er den købt i Rusland. Den skal ikke producere nogen andre steder. Prøv lige at vende kameraet en gang. Nej, kamera. Nej, så er det for mig jo. Ja, præcis. Nej. Flotte hat. Nå, min flotte hat. Ja, den er også fra Rusland af. Eller H&M. Russiske bjørn. Den russiske bjørn sover. Karma, fryser du? Okay, hej. You come from outer space, and I was sprung out from the earth. We laid down face to face to witness our rebirth, and I'm not leaving while you're breathing. I won't run away. This ain't won't last. Hello guys, welcome back to my channel. Nasa bahay na kami, and it was a very cold walk, but it was actually really nice. Ano siya, maginaw pero masarap kasi fresh air. So I just came home, we just came home. Tapos ngayon nasa bed lang muna ako, relax ng konti.